Hej igen, velkommen tilbage. I denne her lektion af introkurs i hypnose her, der skal vi tale om, hvad er det for nogle ting hypnose kan. Så som vi sagde før, jamen det kan også bruges til at få folk til at lave sjov ting og sager, som de ikke kan huske en disse af bagefter. Og kan det nu også passe, at det kan lade sig gøre, spørger du måske dig selv. Det er der i hvert fald mange, der spørger mig, når de kommer ind i klinikken, og hvor jeg ellers taler med folk om hypnose. Og så bare at sige, ja, det kan det godt. Det kan det faktisk godt. Og det skyldes jo blandt andet, at der er nogle mennesker, der er lynhurtige til at gå ned i den her meget fordybede tilstand, som ligger lige før man falder i søvn. Der er nogen, som stort set bare lige skal have et par ord med på vejen og knippe med fingrene, eller hvad de nu finder på at gøre. Whoop, så ryger de dernede. Der er bare forskel på, hvad vi mennesker kan, og hvor hurtigt vi kan gøre det. Når man så laver shows med hypnose, så skal du tænke på, at de bliver altid valgt ud. Det kan godt være, at det ser tilfældigt ud, når man ser det på tv, at man bare lige tager en tilfældig person på gaden. Det er aldrig tilfældigt, når man ser, hvordan det lykkes. Altså, de mennesker, der er super skarpe til at lave sådan noget hypnose og lige ude på gaden og så videre, jamen de er også super skarpe til at genkende nogle træk ved mennesker, hvor de bare i ved nogle få input kan se, at den her person er sandsynligvis det, vi kalder meget modtagelig. Og modtagelig, det betyder egentlig bare, at man med få input kan komme helt dybt ned. Så det kan sagtens lade sig gøre. Du skal bare huske, at når du ser det på tv, at du tit og ofte ikke ser det, der ligger forud. Så der er nogle ting, der sker, og nogle gange så er de blevet præpareret godt og grundigt, inden vi ser den på tv. Og der er måske en, der kommer hen og henter en ved hoveddøren og lige prikker dem i panden og siger, sov! Og så klasker de om, og til synligheden sover de. Men de er altså bare i den her dybe tilstand. Og så kan de få dem til forskellige ting og sager. Det er fascinerende, men jeg synes jo, det er meget mere fascinerende end de andre ting, hypnose kan. Fordi hypnose er et fantastisk redskab til at skabe forandringer. Hvordan kan det det? Det kan det, fordi alt, hvad du og jeg sanser som mennesker har sanset gennem hele vores liv, det ligger registreret i underbevidstheden. Det ligger inde i den her suppe her, skal vi kalde det. Det ligger registreret i underbevidstheden, så man kan gå ind og få kontakt med det. Både de gode minder og de mindre gode minder. Så hypnose kan bruges til på et meget dybt niveau at få kontakt til de her ting, der ligger i underbevidstheden. Og nu nævnte jeg det før med at være mere modtagelig. Så hypnose er også en tilstand af at være mere modtagelig. Og det er altså underbevidstheden, der er mere modtagelig for nye idéer, nye tanker, nye måder at gøre tingene på. Så det er det, som jeg, når jeg arbejder med hypnose, kan hjælpe mine klienter med. Det er med at på en måde at fylde nye ting ned i her. Det er også det, de gør til showhypnoser på tv. Hvor hypnotisøren lige fylder den med et eller andet, nu gør du sådan, når jeg knipser med fingrene, og så åbner du øjnene, og så gør du sådan. Det her det er bare lidt mere avanceret, kan man sige. Og det er at bruge det til terapi. Og terapi betyder i bund og grund bare at hjælpe en person med at fremme vedkommendes fysiske eller psykiske velbefindende. Og det kan vi altså blandt andet gøre ved at påvirke underbevidstheden med input. Og man kan sige, jo mere fordybet personen er, jo lettere tager underbevidstheden imod de her input. Hjernen slapper mere af. Du kan forestille dig hjernen, når den slapper af, det er ligesom sådan en badesvamp. Hvis nu badesvampen den er sådan helt presset sammen sådan her, så kan den ikke rigtig suge noget nyt ind. Derimod, når den slapper af, så suger den bare vand til sig. Ligesom underbevidstheden, den i hypnosetilstanden er super modtagelig og suger til sig af nye idéer, nye måder at gøre tingene på. Den er nysgerrig. Så der kan vi fylde nye ting på ind i det herinde. Og du skal huske på, at underbevidstheden, den jo styrer 95% af det, vi gør. Så det er vigtigt, at vi har gode ting liggende herinde. Og det er det, som vi nu skal hjælpe med. Vi kan også hjælpe med på en måde. Det er meget simplificeret, det jeg gør nu. Men på en måde hjælpe en person med også at give slip på noget af det, der var derinde.
Ikke fordi vi sletter, hvad der er sket, men det der sker, det er, at der bliver skabt nogle nye forbindelser i hjernen, og der bliver givet slip på nogle gamle overbevisninger, nogle gamle leveregler, nogle gamle måder at gøre tingene på, så man kan sige, at man slipper nogle gamle ting, og man får nogle nye ting ind. Og det kan være med til at skabe nogle kolossale forandringer i en persons liv. Positive forandringer naturligvis, for vi bruger hypnose som en positiv kraft til at hjælpe mennesker med at få det bedre. Det er lige præcis det, jeg synes, det er så super spændende med hypnose, når jeg ser gang på gang i klinikken, hvordan mennesker de skifter på den måde, både fysisk og mentalt får det super meget bedre på ganske kort tid. Hypnose er en meget effektiv terapiform, fordi at vi netop arbejder på et meget dybt plan. Vi arbejder ikke bare heroppe i overfladen, men vi går herned og arbejder i hele den her areal her, hvor vi virkelig kan hjælpe på et dybt plan. Så man siger, det er altså det, hypnose kan. Det er der rigtig, rigtig mange forskellige måder at gøre på. Man kan sige, vi har den klassiske hypnose. Måske har du set eller hørt om sådan nogen som Ali Hamann, der i gamle dage på tv fik folk til at op med at ryge med nogle nærmest overmenneskelige evner, skulle man nærmest tro. Det virkede meget hokus pokus trylleri-agtigt, men det var sådan noget med, at han formåede at få folk til at sidde og slappe af hjemme foran tv. Hvor de i forvejen var i hypnose, fordi det at se tv, det er en klassisk oplevelse af at være hypnose i dagligdagen. Du sidder afslappet, du har det trygt og dejligt, din hjerne slapper af, den er super modtagelig. Det udnytter reklamebranchen for eksempel til at fylde nye idéer og tanker ind i din underbevidsthed. Så virker reklamer? Ja, det kan jeg garantere dig for, at de gør. Og det virkede også for en del mennesker, det Ali Hamann han gjorde. Det var meget, du ved, klassisk måde at lave hypnose på. Gør folk så afslappet som muligt. Han var jo heldig, de var afslappet i forvejen. Og så fylde en hel masse på om, hvad ved jeg, om hvor ulækker rygning er, eller hvor fantastisk det er at kunne smide cigaretterne ud, og i den dur. Så nye idéer og tanker ned i underbevidstheden gennem tv-skærmen, og der var faktisk en del mennesker, der stoppede med at ryge der. Så den klassiske hypnose, det er at fylde en hel masse nyt på. Den mere moderne måde at bruge hypnose på, det er en kombination af at fylde en masse positive ting på, men også at hjælpe klienten med at få, kan vi sige, givet slip på de gamle modeller, der ligger og kører den, de gamle programmer, som jeg plejer at kalde det, få dem opdateret, få dem til at passe bedre til personens nuværende liv, og ikke den gang, hvor de blev hentet ned, kan man sige, downloadet. Fordi mange af de her sansninger, registreringer og oplevelser, der ligger gennem i underbevidstheden for hele dit liv, jamen mange af dem, de fleste af dem, de skete jo langt tilbage i din fortid. Men det er desværre mange af de ting, der afgør, hvordan vi gør ting i nutiden. Så ved at få ryddet op i dem, ved at få ryddet op i underbevidstheden, ja, så kan du altså opleve et stort skifte. Både fysisk og mentalt, følelsesmæssigt og tankemæssigt, hvilke mønstre du kører. Så det er altså nogle af de fantastiske ting, hypnose kan. Udover hokus-pokus-trylleri-delen, hvor nogen ynder at få folk til at lave sjove ting. Det kan være virkelig underholdende, men jeg synes bare, det andet her, den moderne tilgang til hypnose og terapidelen af det, er så sindssygt meget mere spændende. I næste lektion, der skal jeg lige fortælle lidt mere om, hvordan underbevidstheden arbejder, den her funktion, den har som værende en supercomputer. Så der ses vi.